tidligere i Nissernes Julemission. Står man grisengrød i over? Ja, det bliver hyggeligt. Ej, julemand! Du kan lige sætte dig her, julemand. Hvordan kan vi hjælpe dig, julemand? Vi har jo ingen kræfter. Jeg fik mine kræfter igennem et julehjerte for 3 år siden. Så vi har fået julekræfter igennem et julehjerte for 3 år siden? Ja. Jeg kan godt huske, vi fik det julehjerte. Han har et julehjerte. Hæng det op. Vi har fået et julehjerte? Ja. Så må vi hellere få hængt det op? Ja. Hvordan gør vi det med kræfter? Det ved jeg ikke. Julemand! Julemand! Wow! Julemand er besvime. Hvad gør nisseren? Find måske ud af i næste afsnit.